Velkommen til anden del af grillskole. Det er mig, de kalder grillemester Harpus ude i by. I grillskole, der skal vi lære at lave en ny ret. Sidste gang lavede vi brændenælds op, det var noget så uheldig succes. I dag der skal vi lave det, vi kalder for... inden jeg lige nævner, hvad det er, vi skal lave, så skal lige vide, hvor ret den kommer fra. Den kommer fra de glade 80'er i USA. Der havde vi en fyr, der her, Macho Man Randy Savage. Ham kender vi ikke. Efter jeg sagde en... Macho Man Randy Savage, han var en gudsbenået wrestler. Det er så at høre nogen spørge om, det er... Hvad her det? Var han macho? Hvad fanden tror I ordet betyder? Gud, han er macho, når han her det. Hvis I ikke kender ham, så må I slå ham op i telefonen. Bro. Det han gjorde hver eneste morgen, det vi skal lave nu, det er, at han nåede lige noget kastanjer. Hallo, prøv lige at høre. Kastanjer. Er det ikke det, som er sådan woman, skribenter fra Womanbladet? Er det ikke det, når de er på barsel, så lover det ikke? Så kastanjer, de sidder og spiser på de der fortovscaféer ude på Nørrebro, sammen med sådan noget pastinak-smoothies. Jo, det er faktisk. Men hvad her, de kastanjer, jeg har, de kastanjer, vi skal lave. Og det er en helt anden kaliber. Det er en helt anden støbning. Nu skal I se dem. Det er lige før jeg knap kan holde ved den. Det der med dem, det er de ikke afbakket. Der er stadigvæk skal på. De er pikket som bare fanden af pik. Men pikke som i... noget der er pikke på. Som pikbusk eller sådan noget. Er det til at spise? Ja, det er et knap, men det er det der gør den macho. Jo mere pikket de er, jo voldsomt er at få hals og komme ned hjem. Og så siger I, det var godt nok macho den her gang, det må vi give dig, det må vi godt nok give dig. Ja, men jeg pifter den lige op en notch, som man siger. Vi grætter dem lige ind i noget sovs. Hvad er det for noget sovs? Det skal I få at se. Var det tabasco, vi så? Ja, det var det, men prøv at kigge godt efter. Det var der tabasco. Ja, det var det. Men så I, hvad det var for en slags tabasco. Det er den slemme tabasco. Det er den, vi kalder habanero. Sådan en almindelig tabasco. Den er bonger i på en 2500-5000 scoville. Scoville i en skala for chili, lige til dem, der ikke er så oplyste. Jeg tror, sådan en habanero tabasco, den bonger ud på 300.000 scoville. Det er lige sådan, river sjæl ud af røvhuller en voksen mand. Her så er man sjælløs. Så er det ligesom den der bog, Pelle Haleløs, bare man er sjælløs. Det var egentlig en god bog. Mis med de blå øjne. Nej, det var en anden bog. Det vi så gør, så plasker jeg lige, så sovser jeg lige kastanjer ind i sovs her. Lige grat og kastanjer godt ind her. Hvis I forstår sådan en bitte en, der lige sovser den godt ind. Så skal vi have i gang i, kan I huske sidste gang, hvor vi brugte til at grille med? Altså til at fyre op med? Selvfølgelig. Det var det, vi kalder lugtfri rensebenzin. Det skal vi ikke den her gang. Der skal vi noget nyt. Nu tager vi det her. Hvad er det for en blå sjat? Er det sådan en isbjørn? Er det blå bold? Det er det ikke. Det er det, vi kalder special sprinkler. Det er halv almindelig sprinkler. Og så et halv, hvad her det, halv trurum. Det er jo sådan, det jeg får lavet ned i en, jeg kender det her, Tony. Det er noget, han lige er blandet sammen, det kan holde til minus 60. Det skal lige, det er lidt harskue lak og bil, det skal man lige være opmærksom på. Men så hælder vi lige det på her. Og så
så sætter vi lige lidt fod til. Vi sætter lige fod til i det der. Det må I selv lige... Det, må I selv lige, det er det sjove ved. Det er, at der er noget sjovt ved. Det er det, der er det sjove. Og det sjove, det må I selv finde ud af, hvad det er. Prøv at sætte ild til det der. Når I har sat ild til det, så ringer I bare og fortæller mig, hvad der skete. For det, der sker, det er nemlig, kender I popcorn? Hvis jeg nu siger popcorn og kastanjer. Hvis I kan lægge 60 og 60 sammen, så tror jeg godt, I kan regne ud, hvad der sker. Og det vil jeg lige afsløre nu. Det, jeg tænker egentlig lige vil afsløre her til sidst, det er... Jeg har svært ved at følge med i grilleskolen, fordi jeg har ikke nogen grill. Har du en vej i nærheden af dig? Har du en brækjern? Så kan du lige måske sådan en heroppe af vej i løbet af nat. Lige sådan en lille... Lige sådan en lille kloakdæksel. Eller hvad er det her? Den kunne du snilt lige brække op af vej med sådan en bræktang i løbet af nat, så har du en fin bitte grill. Lige vask en gang først, måske ind lige ind i, hvad hedder det, ind i opvaskemaskinen, lige rense den godt af. Så er der en fin ny grill der. Det var faktisk to tips til dig. Det var mandetips. Velbekomme og held og lykke med ny grill.